Men altså. Ja, hej sammen og velkommen til den her video. I dag er vi simpelthen inde i noget mere, og hvorfor er jeg kreativ, det ved jeg ikke rigtigt. Måske sluttede vi på kreativ sidste gang, jeg ved ikke rigtigt. Hej sammen og velkommen til den her video. Sådan lidt tidspunkt, hvor det er, at I ikke har sådan hvad det der nu? Det er sådan noget, jeg mener. Og hvad det for en lyd? Okay. Det er meget mærkeligt. Meget mærkeligt. Er det inde i mit hus? Nej. Fordi jeg har gået rundt og undret mig over, hvad det her hul er. Der er bare sådan et hul midt ude i hele. Men altså. Det er simpelthen til at få vanvid af, hvad? Jeg kravler lige herop. Ja. Ej, det er måske en dårlig idé. Hvad er det? Hvad er det for en lyd? Det lyder som en velociraptor. Hvad er det måske? Måske det ene med det her hul. Jeg ved ikke rigtigt. Det var det nok ikke, men hvad er det her nu? Oh! What? Vi lader sig op til kød. Det er nok det! Oh my god, man! Oh, hvad er det? Go not in, go not in, go not in, go not in, go not in. Slap du af! Vi lader sig op til kød. Jeg ved godt, det er en kød her. Oh, for sejt! Der er velociraptor. Jeg skal nok ikke lige gå derind. Hvad er det der? Den kigger over mig. Den dropper der. Skal jeg nå det? Det er ret sejlet. Hej, velociraptor. Hvad for en... Oh my god, sat du af? Hvordan kommer jeg op? Nå, det er lidt. Ligesom vi gjorde i sidste afsnit. Så skal man bare ud. Nå, så er du lige der. Hvorfor sagde du egentlig det der i går i walkie-talkien i går? Nå, du er ikke chefen. Det er sådan en stor næse. Undskyld, det sagde jeg også sidste gang. Du behøver ikke at stive som mig. Så tager jeg din helikopter. Hej, hej! Hej! Hvordan styrer man sådan en ting der? What? Hvad har jeg på mig her? Hvad er det for noget? Ej, det er mærkeligt. Hvordan styrer man sådan... What's that? Hej! Hvad? Men nu er den der i hvert fald. Wow! Måske skal man bare kigge opad, og så kigger man ned igen. Det er lækkert det her. Hvad er det der? Nu flyver jeg hjem! Så er den lande der. Så har jeg et helikopter op på mit tag. Men det er nu ret irriterende at høre på. Men i hvert fald, vi skal på soldater. Vi skal på soldater. Vi skal på soldaterpligt i dag. Og hvad er det der? Nå, det er helikopteren.
det er en skygge. Det er ret mærkeligt. Men vi skal i hvert fald på soldaterpligt i dag. Og ja, det... Jeg har sådan... Venatorus. Måske de der not go in, det ligner sådan nogle buer fyldt med dinosaurer derinde. Måske kan vi lave nogle af buerne, og så kan vi sætte dem her Venatorus-dinosaurer så ind. Jeg ved ikke rigtig, hvordan de ser ud, men de lyder i hvert fald meget seje. Og jeg skal så bruge mit login-kort, så jeg kan logge ind. Det var de der regler der. Så lukker vi lige igen. Så går vi på pligt. Hej. Og alle er bare højere end mig. Det er vant til. Jeg går altid forbi nogen, og de står bare højere end mig. Og se her. Det er vant til. Det er også vant til. Måske er det noget herinde på min indstilling med profilen. Måske det er med størrelse. What? Nej. What? Jamen, det er i hvert fald noget med størrelsen, tror jeg. Det der spil. Det kender jeg. Jeg har set sådan, hvor det er, man kan vælge noget gaming. Hvor det er, man går ind på YouTube. På fjernsynet, altså. Og så kan man gå ind på sådan noget gaming, og så er der sådan et spil her. Imposters. Hvad betyder det? Og der er 4 skinsler bag, og de ser sådan her ud, de har sådan skærme på, så er det forskellige dragter. Jeg har set, at man kan gå ind på det, og så kommer der alt muligt live af det, men jeg har ikke set det, for jeg ved ikke, hvad det er. Men så må jeg bare være vant til at gå rundt sådan her, jo. Og det er smukt. Jeg skal aldrig ned der igen. Hvorfor har det ikke fyret hende? Jeg har ikke fyret hende! Se, nu går jeg simpelthen ned til chefen og siger, at det ikke er i orden. Det er nok ikke noget, vi skal blande os i. Og det er helt sikkert det, der ned til den der dumme mosasaurus igen. Gider simpelthen ikke! Sidste gang, der kravlede jeg også bare ned i en kloak uden grund, og så kom jeg bare derned. Nu løber jeg simpelthen lige over til chefen, og han er ikke højere end mig, det er bare, og så vender du bare ryggen af mig. Som om du er klog, hva'? Er det måske lidt ondt godt? Men i hvert fald, nu skal jeg nå til chefen og sige, at det ikke er i orden, de ikke har, at de ikke har fyret hende. Så går det ind og til at sige det. Var det ikke han? Åh nej, der skal aldrig noget igen, det sagde jeg, synes jeg. Aldrig noget igen. Det er da også bare vanvittigt, at man vil gå dernede. Hey, sidste gang der var der jo herinde, der var der jo stegt Alexander på tilbud. Så kan det være, at der er en stegt William på tilbud. Ej, jeg tror ikke, han ser videoen, okay? Jeg er derude, I skal i hvert fald ikke få min lillebror til at se den her. I hvert fald ikke det der tidspunkt, det der. Jeg skulle nok have klippet det for hans bror, altså. Det der. Ja, man kan gå igennem den. Nu står jeg inde i en dinosaur. Det plejer at være gennemsigtigt. Den er i hvert fald bare blå her, okay. What? Den kan man også gå igennem. Prøv at se, alle sammen. Jeg har magisk kræfter. Jeg kan gå igennem en statue. Ud af bronze. Woo! Tak for myndigheden. Tak. Tak. Okay, nu har jeg sagt tak nok. Nu skal jeg ned til chefen og sige det der. Håber, I laver nogle gode ting. Hej. Ja, det er mig, Alexander. Hej. Hej. Og hej, Ole. Ja, jeg kender mange af dem. Det må jeg sige. Du skal ikke være den anden.
Hej, professor. Hvor er elevatoren nu henne? Er det her? Er det? Nå, det her. Det er ikke noget. Hvor er elevatoren? Det var her, hvor børnene kunne grave. Det var ret sjovt. Jeg har set Jurassic World for mange gange. Hvad er det her? Det er ikke noget. Heller ikke noget. Hallo, jeg leder efter elevatoren. Woohoo! Er der nogen, der kan svare mig på, hvad der elevatoren er? Ja, nu kan jeg huske det. De der glimtrer der jo. Man skulle gå over til det der ting, der glimtrede. Og så glimtrede det der håndtag, og så skulle man gå ind, og så var elevatoren her. Gå væk. Nej, stop. Var det ikke, ja, det var kontrolrummet. Der. Claire, du er chefen, og du har sådan et andet hoved. Ja. Nej. Det er fordi, at du har ikke... I skal ikke koncentrere jer, vel? Bare koncentrere jer om jeres opgaver! Det er også dig! Nej, nu kigger han på mig. Kig dig væk! Nej! Hvorfor har du ikke fire Mosasaurus? Guiden. Jeg har sagt det til dig tusind gange i den her, og du lagde bare på! Det er ikke okay! Så kan jeg også sige, at chefen bare skal fyres, og det er dig! Hvad må man gøre på det hårde måde? Ej, seriøst? Jeg kan ikke ødelægge noget herinde. Lukket. Der er 5.000 millioner mennesker derude. Hej. På gensyn. Men altså. Nu skal jeg lige ud til ham med den store næse. Ja, og det er bare sådan for dig. Din helikopter er væk. Så jeg må op. Men jeg tænkte i dag, at vi kunne lave sådan udvidelser på vores udvidelser på vores base i kreativ. Det kunne være sejt. Så kunne vi tage den der helikopter, så vi lave sådan en lasset til den og sådan noget, og det ville være sejt. Og så kunne vi lave sådan en hegn igennem. Vi skal lige udforske det her ude først. Hvad er det her? Er det sådan en kontrolpark, eller hvad er det? Hvad er det her? Hvad er det? Det er ikke noget. Undskyld for lag. Undskyld for lag. Lag. Det er på den. Lag. Jeg vil prøve at finde et eller andet sted. Men virkelig, undskyld for lag. Jeg skal nok gå et sted hen, hvor det ikke lægger så meget. Jeg tror lige, vi må sove, og så begynder vi at bygge. Nu må det jo bare være sådan et sted, vi dækker til det der. Jeg sover lige. Hvor var det? Wow! Okay, der var det.
Kan vi reparere det her? Det er fordi... Det har bare været nede under mit hus hele tiden. Oh my god. Hvad laver jeg? Jeg skal lige have fat i noget whetstone. Hvor er det henne? Lige sådan... Der. Og så noget mere græs. Nej, sådan der. Det var bare det. Det var bare det. Okay. Yes. Nu burde den virke, tror jeg. Sådan der, ja. Nu burde den virke. Stik i pesten. Skal jeg lige prøve at se, om det virker? Det virker, skam! Hvad sker der, mand? Så hvad sker der? Hvor er det nok dårligt til at stunde dem her? 1, 2, 3, 4, 5, 6 Det virker jo! Hvad er der så galt? Løst! Hvad er der galt? Ja, det kan jeg så ikke svare på. Men altså, så må vi bare gøre sådan her. Jamen i hvert fald, så er det vidt, som jeg ved. Jeg kan lige hurtigt markere det med. Ej, det er forfærdeligt. Må jeg lige markere det med sådan en der, så jeg ved, hvor det er. Det er nemlig rå jord, så det ikke kan, så det ikke kan blive til. Ja, ja. Ed nu græs. Skyder. Ah, men altså, det er jo bare så forfærdeligt. Jeg må sige, de er ret godt lavet, men
Kunne du ikke lige skrue lidt ned for lyden, du? Det er sådan noget med. Og så skal jeg til mit armor på. Når jeg tager det på armorvægten, så har jeg det bare igen. Prøv at se, hvor det er kreativt. Det bliver jo nødt til at gå ind og slette det. Og så kommer jeg til at trykke escape. Så skal jeg bare trykke A. Men så skal jeg trykke den her igen. Jamen altså, det er jo for forvirret. Hvad er det for noget, de har brugt? De brugte en jernhjelm. Og så har de brugt en diamant. Og diamant. Og diamant. Okay. Altså, det er fint med mig, men du kan ikke have brugt den der. Nu er de alle andre. Der. Prøv lige at tage den på og se, hvor godt den ser ud. Ja, okay, den ser måske lidt dum ud. Hvem vil også gå rundt med sådan en? I er ret dumme, hvis det er, at man går rundt med sådan en der. Ah. Nu skal vi lave udvidelserne. Og jeg synes, at vi starter med at lave sådan et stort hegn. Og det skal pælen skal ud, være ud af det her. Og så skal det være de der hegn der. Sådan en rigtig epic sted. Ikke legendarisk faktisk. Der hvor det er, de drejer til siderne, altså sådan nye hjørner, der laver jeg altid lige nogle pæle. Hvor mange er det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, det er da godt at huske. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, nu når den lige står en mere nede, så kan den godt lige være en tak højere. Den her gang er det 12. Skal det være det? Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sådan der. Og så skal den herover. Jeg skal ikke en tak mere op, og så en mere, og så en mere. Det kører godt. Det må jeg se. Altså en mere der. En mere der. Jipsi. Så skal den lige mere op. 12. 11. 15. Stadig 5. 1, 2, 3, 4, 5. Det var vel, vi bygger lige nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så var det 10. 11, 12, 13, 14, 15. Ej, men vi måske lige lidt for højt. Ja. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti. Sådan der. Hvad? Nu bliver den bygget i her, og så skal den faktisk være to ekstra højere. Nej, to er sådan mindre. Så det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 faktisk. Og så kan man begynde at bygge hegnene. Det er sådan lidt problem der, men så kan vi bare gøre sådan her. Jeps, det er også okay. Ah. Ja.
fordi at de her Jurassic World videoer er lidt lange her for tiden. Det er fordi at vi sådan lige skal begynde sådan bygge det op igen, så vi kan komme bedre i gang, sådan komme godt i gang. Derfor de er sådan lidt lange. Som den her den sidste, hvor det var at jeg blev pranket af den der Welcome to my house. Den der græskar der. I aner nok ikke, hvad jeg taler om, hvis det er, jeg ikke har set sidste episode. At den serie, den fantastiske, smukke serie. Hvis I ikke har set sidste afsnit, ja, så aner jeg ikke, hvad det er, jeg taler om, hvad den der græskar der er. Men hvis det er, jeg har set den, så aner jeg det. Så det er jo bare det. Ja. Okay. Den er, fint målet. Ja, de der velociraptor, de larmer sindssygt meget. Wow. Det er lige med at være en lille ballerina her. Wow. Jeg er da god til at være en lille ballerina. Prøv at se, jeg failede ikke nogen af dem, men der failede jeg så lige. Det kan ske. Jeg kan godt faile nogle gange. 2 sekunder. Pokémon, du skal fejre det! Prøv lige at kigge derop. Lige derop. Kan du kigge den der lille dæmpeste den så? Lige der. Kig derop. Prøv. Det er fordi, at jeg ikke er med op til. Og så kan du kigge ud på alle dem, der ser med. Ikke? Jeg er lidt nervøs. Den lille. Jeg skal lige se godnat til. Kan du se godnat til dem derude? Det var bare min lille søster, der kom sådan og besøgte os lidt. Ja, det var da meget hyggeligt. Nu er det lige med at være en lille ballerina igen. Og det er det hele vejen rundt, du! Og så er der lige en mere, som jeg bare har failet hele retten. Retten. Jeg er jo så også med en ret her i Jurassic World her. Det ser sejt ud. Men nu vil jeg i hvert fald lige sige tusind tak for, at I gad at se med på den her endnu mere episode. Og at Jurassic World. Og ses egentlig bare for den her video. Hej.